Prip. Prip stadigvæk. Prip med venstrebenet. Prip scorer! Det er glimrende lavet af Luka Prip. 1-0 til OB. Og Mathias Sanker Jørgensen, der er i hvert fald en del af EM-slutrunden, hvor FCK spiller. Mulighed her. Det er Kusk, som får den foræret. Simpelthen. Og den banker han altså op i nettet. Indlægget her, det er ikke meget, der mangler. Der kommer så mulighed, og det er sendet i nettet. Ivar Fossum følger op, og 1-0 til hjemmeholdet. Målscorer Fossum, der sparker hjørnesparket herude og skruet. Og der kommer Mathias Ross og får halvflugtet den her, og vinklet samtidig. Prip, Sosa ind igen. Pallesen løfter ind mod Fossum! Er det Pallesen, der var to indgivende senest i Vejle. Lagde den afgørende sidste afslutning, og det går ind. Håbierne bringer sig foran. Og den serbiske slokker Makaric lander sit første punch. Bims hjørnespark får ikke fald i. En ind. Tillander behøver ikke engang stige til værs for at stange den i kassen. Han er iskold. Rinde. Og Grand lige her. Nordsjælland presser på. Ja, det her billede, det så vi altså også nogle gange i første halvleg, hvordan de forholdsvis simpelt spiller sig ud af det her pres. Når de er, som Cifuentes sagde, brave on the ball, modige på bolden. Højholds. Christoffer Pallesen. Stærkt indlæg ind mod Fossum! OB's norske go-to-guy er på pletten igen! Dermed sat i gang anden runde i Sydbank-pokalen. OB angribende fra start, det går stærkt det her. Kasper Kusk vil frem og afslutte med det samme. Christoffer Pallesen. Og første store muligheder, og det er første scoring. Og så er der jo mål. Og stor redning i første omgang, men ikke i anden. 2-0 til OB. Og ny scoring. Og så er det altså op på to scoringer af unge Oliver Ross. Endnu et forfejlet udspark, Kasper Kusk. Og så er den der. Ja. Får foræret bolden, men laver så også selv driblearbejde. Gent Makaric. Og det er Kasper Kusk. Glider lige så stille af. Og så 5-0. Og hat-trick. Det er også en afslutning jo. Igen. Og Makaric. Så skal den være der. Ja. Og det er den også. Serbisk scoring på Odense Atletikstadion. Oh, det er en farlig bold, det der. Makaric, en gratis mulighed, og det skal man ikke i øjeblikket. Anden scoring i træk af serberen. Ja, det bliver så straffet på det her. Det og ny scoring. Husk med indlægget, det er Hannes Bo. Og så er det tocifret. 10-0. Fossum kan tage nogle meter. Luka Prip tager sigte. Og så er det 11-0. De skruer lidt ned, men det gør OB altså overhovedet ikke. Kommer der så også et... Tværtimod, ja. Frispilning. Og den siger han tak for. Ja, den jinxer du også. Trængsel ind foran Lukas Lund. Også der bolden kommer og bliver forlænget i mål! Det tror jeg er et selvmål. Ja, det ligner lidt. Cirka 1000 fans med på en god away. OB prøver den flade. Og det kan også give en scoring. Det giver en overlægger, og så returen. Den er styret mål! Ej, det er fedt redder igen. Hælskær med diagonalen hele vejen over mod Pallesen. Den ligger godt. Pallesen på tværs. Det er en Kusk! Kasper Kusk er lige kommet på banen! Det kommer godt til Ander! 1-0 OB! OB-kaptajnen slår til her! Det der går ind! Det 2-0 til OB! Er det et selvmål? Det er Hælskær, der i hvert fald får hættet! Tarkovski igen forsøger at finde Fossum her. Fossum kommer fast på den. Ivar Fossum
bringer OB i front. Hudo har får som efter sig Makarits her med en stor chance. Makarits udnytter koldblodet, at de får en gave her, OB. Børsting tager dybdeløbet. Han er slet ikke opmærksom her. Mortensen Børsting får foræret. Et mål og 3-0 til OB. Børsting når den lige inden den krydser linjen. Kasper Kusk lægger den ind med venstrebenet her. Og de gør det til 4-0 OB. Ganske overlegent. Børsting indlægger. Det er glimrende, ja, det er det. 1-0 til gæsterne på Brøndby Stadion. Det er super indlæg med venstre benet. Vi solgte til den, der tænker jeg. Ja. Makarić erobrer bolden. For øje Finn Fossum. Fossum! Smuk bold fra Helskær over mod Børsting. Indlægget ligger med det samme mod Makarić. Styrer den i mål, Makarić. Godt lavet af Luka Prip. Stadig Prip. Kommer hele vejen ind gennem feltet. Afslutter! Ej! Nu kan de spille sig til en ny chance. Det er Allmand, der er kommet igennem. Prøv at ligge på tværs. Først op! Ja. Så har vi 4-0. Ja, der bliver noget at tale om i OB's omklædningsrum. Det er den, der presser på. Bagerst er der mulighed. Den sniger sig ind. Ja, der er mål. Der er mål! Ja, det er den. Det første spadestik. Hvor de muligvis kan komme tilbage i kampen. Indskifteren Makarić. Med lang indkast. Til land involveret. Prip med afslutning, og det er fra målet af Luka Prip. Der smækker den ind og udligner. Fossum med straffesparket. Der sparker han den i mål. 1-0 til OB'erne til at gå på pause. Nu har han muligheden på frispark. Sender den afsted her. Redning og returen. Det er bestemt ikke godt målmandsspil, men scoringen tæller. OB med mulighed. Makarić, han bliver fanget på mellemhold. Kralgren. OB tager tiden. Makarić. Kusk og Elman arbejder sammen i venstre. Kusk indlæg, det er en god bolde der, så ligger udligningen derinde. Luka Prip med en bred side. Kan udlægge alt for dig igen. Det bliver også farligt, den der dumper ned i boksen, og så bliver den hamret ind. Selvfølgelig er det Kasper Kusk. I hvert fald det, man kan se til træning her. Her i mindst at se stor størrelse. Han knokler sig igennem og får den så lagt til Luka Prip. Luka Prip ind til venstre måske. Luka Prip. Dribler, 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 og sparker OB foran 3-1. Så lukkes og slukkes der. I Conference League, København har vandt 4-0 der. Og det der kombinerede tjenere. 12. Betjent 12, eller hvad det nu er der med. Ja. 4-0. Så er plads i 8-delsfinalen til foråret. Prip. Men 1-0 til FC København Vest, som vi sad og talte om, hvor dygtige de er på hovedstød. Ja, ja. OB'erne. Det er det 8. mål, de har scoret på hovedstød i sæsonen FC København. De er heller ikke dårlige til det. Højholdt spiller bredt ud der. Der er muligheder for OB'erne. Krabata! Et problem op! Drop op! FC Københavns målmand, og så er det Luka Prip. Grandi går med for brudt kæderne her. Det er godt, at nordmanden går med. Forårsbånden her. Kranli alene med. Og der så er der 1-0 til OB, og det er fantastisk lavet af Daniel Kranli. Drop hjørne. Vi har forlænget faktisk. FC Midtjylland, og det bliver straffet af OB. 2-0. Og det er altså fantastisk. For at vippe videre ind i feltet, og det er en afslutning, der går i mål af Kasper Høgh. Han blev bare hurtigt ind i målet hen. Men vi glæder os meget lige til at se det her OB-hold under Lars Friis, som er meget offensiv. Afslutning også, der ryger kassen, og det er et drop af Bernards, og Friis jubler selvfølgelig over en drømmestart som OB-træner. Og ham her, Kasper Høgh, han er altså også tjekket ind.
bold ind i Akustin. Fremad en læg, og så er der udlignet. Fuldstændig blank af han derinde, Makarić. Ja, så gjorde han da fyldes med det samme. Og hvad mere mulighed til Kasper Kusk, friløber. Kasper Kusk, han gør det til 3-2, det skal han. Det er fremragende lavet af Kasper Kusk, og hvilket indhop. Og den scorer han. Forholdsvis sikker på, at han er ude ved bolden, Hermansen, men den sidder rigtig, rigtig godt nede i hjørnet. Skal score på straffe igen. Det skal han. Det bliver den anden side. Han er derude igen, Hermansen, men den ligger fremragende helt ude siden. Kommer ikke igennem. Granli. God bold op i mellemrummet til Luka Prip. Videre ud til Kasper Kusk. Kusk med indlægget ligger fremragende. Og træller og scorer. Det er et supermål, de laver her. OB Kusk med assisten ind til Makarić. Godt spillet af Alman Kusk. Kusk igen. Der kommer Fossum. God første berøring. Kusk skråt tilbage, og Prip gør det til 1-0. Kanonstart for OB. Der overvander Randers FC. Luka Prip er i målscorens rolle igen. Så er der en omstillingsmulighed. En af de rigtig gode til OB. Det er præcis ham her, de gerne vil sætte i scene på omstillingen. Makarić, han har Kusk med igen derinde. God aflevering. Kusk lægger den videre, og så kombinerer de igen. Prip! Prip gør det igen! Det er en magisk begyndelse for OB! 2-0, inden der er spillet 7 minutter! Nu kan Prip godt ind foran Makarić! Og selvom Randers er kommet bedst ud til den her anden halvleg, så er det OB, der vælter kronyderne om kul, og er foran 3-0! Og den sparker han stensikkert i kassen, Luka Prip. Og vi ved, det er specielt for ham at spille mod Brøndby og score mod Brøndby, ikke mindst. Silkeborg har problemer med at afvise de her høje bolde. Og der får vi at se, at han udligner til Lander. Hælder bolden ind forbi Nikolaj Larsen. Hvilken start vi har fået her i Aalborg. Den rigtige side, det synes jeg nu også, han var i det seneste tilfælde. Søger indlæg, det bliver med venstre, og det er godt fundet derinde, Makarić, og det er Prip! En perle fra Luka Prip, og OB er tilbage i kampen her. Sebastian Jørgensen mister fodfæstet her. Åh, det er godt! Glimrende aflevering, Prip med præcision! OB slår igen, igen! Luka Prip er fuldstændig ustyrlig i nordjydernes offensiv. Nyt OB hjørnespark den her gang. Fossum med højrebenet kan lægge den tættere på mål. Og han er i problemer! Osted er enden af bolden af kassen! OB har reduceret! Kusk til Lukas Andersen. Kusk er med igen. Det glimrer en angreb. Makarić forvandt. Og Makarić finder vejen til målet! OB er i front i Randers. Fald til Alman, og det bliver spillet. Det er nu forvarende Fossum! OB finder en udligning. Bolden bliver spillet ind til nordmanden. En Randers forsvar. Hedlund står til at blive udskiftet lige om lidt. Godt lavet af Kusk, der sætter svenskeren fuldstændig til vækst. Alman! Ja, ved du hvad? En sjældent scoring af Alman. Det er de to gamle OB'er, der har været med til så meget sjovt her i klubben, som sætter sig igennem og sætter det op. Hælskær med et langt indkast. Kommer godt derind. Orkestret bliver forlænget, og der har vi scoret ind til OB. Og efter en standard situation, så får de scoret til 1-0. Mathias Ross. Spillet 16 minutter, og så har vi første mål i